Kapitel 4. Det bedste digt skrevet i årevis. I det imaginære vandhul, hvor op til flere dyr er faldet pladask, for et enkelt blik et øjekast. Klokken ringer ind til sidste time. Hver dag i årevis for min venten, med forventning om at ses på bænken. Finder mig ved skranken af banken. Boom, boom. Boom, boomer. Med verden for enden af en mikrofon går det nok. Tror jeg nok i hvert fald. For tiden var det alt, hvad jeg ønskede. Med et livtag på brønden og med mønten på plads i bunden. Men uden at prøve alt for hårdt. Et korthus er i brand på anden sal. For helvede, blev der råbt og skreget. Forgæves for evigt, for meget. Men nok om det pisser videre. Viger i livet og i døden. Rend mig i røven og viger i livet. Så er det nu. Vågner op, ubehøvlet, utilfreds og lidt ligeglad. Når alt anskues, går det vel op alligevel. Hvem er hvem og hvornår? Alt går tabt i korttidsudkommelsens glimtvise tekst. Dudes med dæks og irrelevante brikker og legetøj. Ungdoms eskapisme er noget ekstremistisk alkoholisme og vin om alverden og alskens kunstnere og alsidige elementer. Blandt sin gryde er alsidige opkog. Under pres og uden tvivl det værste scene. Dengang, hvor en skolegang gik sin gang og nu føles trang til en hang fra fortiden, som virkelig glemt. Klemt var slemt. Det er vel hvad det er. Jeg kan ikke mere. Den kreative pose er ramt af årtiers tømmermænd. Hvad fanden rager det dig? Bliver der råbt og skreget? En tidligere sætning bliver fordrejet. Ude af 10 dag, men aldrig alene eller forsømt. En sjælden gang er tiden gået uden problemer eller tanker for fortiden. Men man føler sig lidt stille for tiden. Uansvarligt og retfærdigt flyger den frem og tilbage. Og fordaver det. Og farveløst farvel til en far eller to, der sejler forgæves rundt i en fucking sutsko, fordi tiden fordi, hvorfor ikke? Så hold dog kæft i der. Blev der råbt og skreget fra alle hjørner. Der skæres og klippes, så genvej kan tages i brug. Som et ur ødelagt af brug og alskens vejr går tiden. Men hvor var vi egentlig, og hvor kom vi fra? Hold nu kæft og rend mig i røven, blev der råbt og skreget. Reflektere over et værk, som uansvarligt står tilbage, uregerlig og utilstrækkelig, alene. Om alt for lidt vigtigt og alt for meget ensomt. Digteren ved sit bord, et slidt keyboard og en skarp skærm, skal sige milk. Er du efterhånden færdig med at brokke dig din fucking knokkefor? Blev der sagt. Levile og level Sursnatlæren. Helt er dels utilstrækkelig og ubetænksom. Optaget af ligegyldighed. Der findes på skærmen, som først var et lager, og nu en væg. Hovedet med panden mod væggen. Igen og igen med panden forrest. Men bagerst i køen til samtidens køby. Fart vild, som ofte før, tæt ved politiet, jagter collection for kopi, Malbec og tyveri, vinduespudseri, dagligdagspoesi og spil af ordspænderi, kløves sammen til ukendelig magtværk. Rakkerpak og makkerpar snakker lort og brokker sig over, at helhed bliver delt og tanker bliver til enhed. Tiden går ubarmhjertigt og utilfredsstillende, men fremad går den. I ugens og samlingens værste samskudskilde. Med fattige ord og tanker, lommen er tom og hjernen utømt, udraderet, ukørt, uinspireret, og vi kan ikke blive ved. Skue over horisonten med pandsved, dryppende hårlokker ned i øjet. I små helbrænde, dryp, dryp, dryp. Slikker sår og begrejer spildtid, som en lav, der aldrig spiger. Spejlvendt ind i direkte røgenskab, som en ung dreng fanget i et hvidt rum med sort sprittusch, uden viden om fremtiden. Sig, hvor